Hold nu kæft, nu kommer Egon, mand. Hej venner, har I læst en ny bog? Hey Egon, har du hørt min nye solo? Nej, må jeg høre? Nej. Jo. Nå. Hold kæft noget lort, mand! Han hacker ham der! Han hacker! Hvad Nå, nu skal jeg høre en god bog i gang, fordi her på side 105, der sker nogle meget spændende ting. Det er faktisk et nyt kapitel her. Et mærkeligt hus. Fuck, man, så ham. Hvad? Åh, god, man. Fuck, han er væk. Jeg er tit stille, jeg kan ikke høre. Fuck, man, hvor fuck kan han være? Kom, drenge, kom. Ham! Hørte det, mand? Egon! Han er ikke i papkassen. Han var dernede. Se der. Oh god! Nej, han er væk! Nej, Kim! Nej! Du har ikke pisset i bukserne! Nej, Kim! Oh fuck, man! Vi har en plan, drenge! Jeg går med det, mand! Jeg tager en fucking sektor 14, mand! Go! Fuck, man, det er sygt her! Nå. Lad os se, hvem der gemmer sig under masken, drengen. Nej, det er bare mig, drenge! Det var bare en joke, Inge! So what?